Halsted. Hej en tak, taget tid til Vesterbro. Kvalme og drøsrester på min sko. God aften, vi skal til Kødbyen. Bang, blå Chanel slår som en løn. Man, det er helt overdrevet. Så kunne jeg på en forlængstund. Sæt os her, nej der. Hvor er alle troede, der vil være flere. Solbriller på, for jeg hopper på bakken. Så jeg ikke får regionerne på nakken. Du er DJ, blogger, fotograf. Arbejder i Woodwood, de kaster mellegraf. Du kender alle de rigtige, også ham kendt. Det der pillefingerland i gamle dage var også fedt. Har du mere i posen, giv nu lidt. Dagen den er færdig, skal hjem til nummer 1. For det er onsdag til søndag. Onsdag til søndag, det er onsdag til søndag. Why not to rub it up, lyd den gik i fod på nok. Onsdag til søndag, onsdag til søndag, og onsdag til søndag. Når de kan ikke få nok. Jeg kan ikke huske min første tekst, og jeg vil bare gerne have sex med hende der. Men hun vil ikke med mig, nej. Jeg kender rapper, sidder som en flappermus. Vi gør alt for at røre ved hendes kus. Mal på hendes ryg med en tus. Måske gå ind i stuen og tage en lille sjus. Men hun vil ikke, hun siger, jeg bare ikke får alt, hvad jeg vil have. Selvom jeg bare gerne vil på hendes værelse og give hendes numseslag. Hver dag. Ægte historier med ægte mennesker. Ægte historier til ægte mennesker. Alt hvad jeg siger er sandt. Jeg troede jeg har fundet mig min diamant. Men nej, hun vil ikke med mig alene. Det bliver ikke os to og de hendes laner. Sådan er det med alle damer. De vil bare ikke have mig. De siger du er sød og spændende og lidt fjollet. Men jeg må aldrig komme ind og røre ved hullet. Nej, de vil ikke have mig. Hvornår finder jeg bare en kvinde, der vil ligge og tage på mig? Tak Maria. Marie, hvordan findes det lidt før? Marie.